må gerne glæde sig. Og jeg vil lige sige, inden vi spiller vores sidste nummer, at man kan finde os på Facebook under navnet Everlife, som vi også hedder i dag. Så ja, hvis I kan stave til det, så kan I finde os og like os, fordi det vil vi være rigtig glade for. Og det har været super fedt at spille for jer. Men det... All good things come to an end, som man siger. Så nu spiller vi vores sidste sang. Og I må gerne knipse med. You